Og der fik jeg så lige den ene. Og så er det bare ud med den anden. Hallo folkens, mit navn er Victor Alberto, og i dag spiller jeg en Hardcore Games. Jeg skulle lige til at sige sammen med Oliver SG, men det gør jeg rent faktisk ikke i dag. Oliver er lige hjemme hos sin ven, så imens så sidder jeg bare lige sådan og filmer nogle clips og sådan noget. Bare lige hvor jeg bare ruller alle sammen. Kan jeg godt skrue ned for det der? Tak. Mange tak. Så. Jeg må endelig sige, hvis jeg skal skrue ned. Det var sådan. 3 minutter. Det magter vi nærmest ikke. Okay. Vi tager lige en pause, og så spoler jeg bare lige tilbage. Eller så, nej. Vi tager lige en pause. Så er vi tilbage. Men som jeg sagde, Oliver han er ikke med i dag, desværre. Men det betyder ikke, at... jeg kan ikke få lov at snakke lige nu. Det betyder ikke, at vi får et dårligt game. Det betyder bare, at vi har mistet Oliver. Nå, men jeg har fundet et super godt sted herovre ved siden af Mushroom. Eller det er en Mushroom, det er bare en anden Mushroom. Det er et super godt sted med helt vildt meget iron. Der er faktisk rimelig meget her. Nå, og så lidt iron der og der. Nå. Men vi skal i hvert fald lige have fået skaffet nogle mushrooms. Og så tror jeg muligvis, vi går ned i den her ravine. Og derover er der ikke mushroom. Nå, men fra starten går vi i hvert fald lige herover til den her mushroom. Fuck, der er meget iron. Ej, hvor er nederen, der er en eller anden, der anker. Var det den her vej? Nej, det var det ikke. Det var nok den her vej. Jeg skal lige huske, hvilken vej jeg løb. Bare sådan totalt random ind i skoven. Ej, den der anker, den er godt nok irriterende, den er. Specielt det der lyd. Jeg ved ikke, at jeg kan slutte fra, men det vil jeg ikke. Gå nu væk! Fuck, det er irriterende. Og herover var den. Der er så bare taget alle mushrooms. Nå, men jeg håber stadigvæk, ravinen er der. Eller håber. Jeg mener, ravinen er der nok stadigvæk. Nej, hvor dejligt. Der var alligevel lidt mushrooms tilbage. Dem snupper jeg lige nogle af. Så. Har vi i hvert fald lige fået skaffet et par stykker. Og jeg tror simpelthen ikke, vi overgår at gå ned og lave stensvær. Jeg tror bare, vi laver helt normalt træsvær, og så bare lige nogle sukker. Og så kan vi gå ned og lave stensvær og ironsvær, det vil nu vi bagefter. Men i starten skal vi lige have nogle... For det første skal vi lige have nogle brune, så vi ikke i det hele taget kan lave sukker. Så. Jeg tror næsten, der er nok nu. Så, det må vist være nok. Så siger jeg jo, nogle flere. Nå, men så, det er fint. Droppede jeg lige en der. Det kan sgu være. Nå, men så går vi lige ned her. Og laver nogle træsvær. Der, træsvær og så nogle bowls. Så. Vi skal lige have det. Der. Skal vi gå ned og lave stensvær? Det kan vi sgu godt. Vi går bare ned i ravinen nu. Fuck, det er fuldstændig meget. Og
skal lige have noget mere træ der. Og imens vi får noget træ, kan vi nu også lige tage nogle flere mushrooms. Så. Bare lidt af hvert. Så, det var vist være nok. Droppede jeg lige mit træ. Lol. Vi skal i hvert fald lige have fået lavet nu. Og du kan det helt vildt irriterende, de der lyn, der bare slår ned, fordi der bare er nogen, der dør hele tiden. Kan I godt please lade være med at dø? Tak. Ej. Nå, men vi går lige ned og laver nogle stensvær og ironsvær og... ved ikke hvad, ironrustning. Sikkert. Hvor er den der ravine nu? Jeg kan simpelthen ikke finde det. Fair nok. Så. Det er fuldstændig meget. Der. Og der. Så er vi allerede rimelig godt i gang. Vi har iron ved siden af os. Vi har kul ved siden af os. Vi har stenhakker ved siden... Nej, vi har stenhakker ved siden af os. Nej, ikke rigtigt. Vi har stenhak, vi har iron. Vi har rimelig det, som der er rimelig godt indtil videre. Men så er det lige der, hvor der kommer en hacker. Jeg kan huske en gang mig og Oliver, vi spillede sådan en gaming. Vi var for fuld iron begge to. Jeg tror nok, jeg havde en diamond chestplate eller sådan noget. Nå, men i hvert fald så fandt... hvad skete der lige der? Nå, det var bare mig, der blev ved med at klikke på E. Nå, men i hvert fald fandt vi en hacker. Og du gav, jeg troede, jeg skulle dø der. Jeg tænkte, oh shit, er der nogen player? Nå nej, det er bare en creeper. Ej, gider det ikke godt gå? Det er sgu da utroligt. Og så har vi lige fået noget kul. Der. Kan lige gøre sådan. Der. Så. Ikke en zombie. Nej, det er bare vand. Det var bare vand. Simpelthen. Og der var en, der eksploderede af en creeper. Det er typisk de monster, man dør af. Det er de der creepers. De er helt vildt irriterende. Hele tiden. Og vi skal også lige have et iron sword. Så nu går det meget godt, YouTube. Så har vi lige noget iron. Come on. Jeg kan bare lige have det sidste iron. Ja. Så. Og fail. Selvfølgelig. Den måtte komme på et eller andet tidspunkt. Failen, som Victor hele tiden laver. Jeg snakker lige om mig selv, men ja. Det er den fail, som jeg absolut skal lave. Det er den. Og hvis ikke vi er sådan totalt fabler om lige nu, så med... Ej, okay, lavede jeg lige... Jeg lavede lige bukser. Selvfølgelig skulle jeg lave bukser. Og det var den anden fail, som jeg lavede. For det første, parkour-fail jeg hele tiden. Det er sådan... Det er vist hele tiden parkour-fail jeg. Og så... så kommer jeg til at lave det forkerte ting. En gang imellem. Ikke så tit, men en gang imellem. Og... så går jeg ned i en grotte, hvor der er creepers. Så det er sådan delvis basic fail, jeg laver her. Altså, jeg har ikke været så mega heldig ved at overleve herinde i gang imellem. Min ven Oliver, han er mere uheldig. Oliver, han er mere uheldig, tror jeg. Nej, det kunne sgu godt være, at vi er lige uheldige. Okay, vi er nok lige uheldige. Skulle lige komme en creeper. Og okay, jeg vil flyne ud, hvis der kommer en creeper lige nu.
Det er vist nok til fuld iron. Var det en creeper, jeg kunne høre? Jo, iron. Jeg elsker den her mine. Det er helt vildt meget iron. Det er så dejligt. It's a trap! Der er noget sand. Nå, der er det rimelig skægt. Rimelig spøjst. Det er lige ved grab. Så for der og der. Og så er vi sådan set lige klar. Der. Rent faktisk godt lave en spand. Så er vi super duper klar. 40 hver svamp. Det er da rimelig godt. Vi ser hvilken en der er flest. Ja. Så har vi også det en hjelm. Normalt plejer jeg at lave sko først, fordi det er det, der tager mindst tid, men så lige nu laver jeg bare sådan lidt hjelm og spand og sådan. Måske skulle jeg egentlig lige til det der lava og brænde det her. Så tror jeg rent faktisk godt, at jeg kan tage lavaen. Hvor er det der lava til? Selvfølgelig skal den være der. For det meste er jeg rimelig god til at sætte lava. Men her for lidt tid siden, failede jeg totalt lige det. Det var bare sådan, men satte den ikke, så bare gik videre og glemte til lavaen med, og sådan bare. Så blev det bare ved med hele tiden. Glemte hele tiden at sætte den. Eller nej, tage den igen. Så tror jeg rent faktisk, vi er oppe. Hvad var det? Der. Jeg troede, det var sådan en ko eller et eller andet, der bare stod der og gloede på mig, eller sådan noget. Jeg råder os til lige at skaffe en stack af hver. Det kunne da være meget dejligt. Og så tager vi også lige det meste af det her. Ja. Fedt. Vi skal nok også lige have nogle flere bowls. Hold da, det er der godt nok mange her. Og jeg ved godt, I siger sikkert nu, du har jo 3, Victor. Men jeg skal lige have en lille smule mere. Det kan jeg faktisk godt bruge, det der. Jeg håber godt nok ikke, der kommer nogen. Okay, han har stone sword. Okay, fint. Så er jeg nok ikke helt fortabt. Så er det bare ud at dræbe. Skal lige nu flere svampe. Skal nu flere røde. Nu skal vi over mod en eller anden, der hedder E-Alp. Okay, hvad hed det? Stensvær, ja. Eller, det ved jeg ikke helt. Jeg tror i hvert fald, den hedder Stensvær. Får de sikkert bare været det sygeste chok, fordi de bare sådan... fordi at de sikkert bare kun Stensvær. Jeg håber godt nok ikke, de har noget iron. Okay, det kunne være helt vildt nederen. Der er 2 dudes med fuld iron. Kokos. Jeg kan også godt meget godt lide at have nogle kokos. Så. Okay, hvor mange har vi? 9, og der kommer ham der playen, så lad os lige dræbe ham. Hvad har han? Iron? Han er sikkert fuld iron. Nej, det havde han ikke engang. Brændte jeg lige min egen spand? Hvad var jeg nu af kid? Kan ikke engang huske.
2 dues med næsten fuld iron. Fuck. Og der fik jeg så lige den ene. Og så er det bare ud med den anden. Tak. Og der fik vi så lige den anden. Så kan vi lige droppe noget af det her. Med oversnit er bare lige ved at gå i smadret der. Nå. Good fight. Så er de ved at dø et par gange, men stadigvæk. Det er bare at droppe alt det her. Så har vi et fuldt sværd. Jeg skal også lade en fuld chestplate, og kan lige få en fuld chestplate igen. Jeg mener at fuld bukser. Der og der og... Jeg håber virkelig ikke, der kommer en creep bagfra lige nu. Der. Og jeg kan faktisk lige tjekke, om de havde nu. For ham, den ene han døde lige herovre. Et eller andet sted. Jamen, perfekt. Okay, vi kom 4 players tilbage. Det var da usandsynligt dejligt. Okay, hvad kit var det egentlig? Den ene han var kangaroo, og den anden han var ninja. Jeg skulle nok ikke have skiftet. Ej, jeg tror, at ninja det er med yndlingskit. Jeg kan virkelig ikke huske, hvilket kit jeg tog. Det er virkelig et problem. Ej, jeg kan seriøst ikke huske det. Hvad tog jeg? Okay, jeg skal... Ja, kit non. Wow. Måske ville det være smart at tage et kit, Victor. Ej, hvor er det godt, det der. Nå, men kan jeg lige lave nogle flere der? Nå, jeg er i hvert fald kit non. Seriøst, tog jeg virkelig ikke et kit? Så er sgu derfor, jeg kan huske, at jeg havde ikke engang noget. Den her stenhak, den er lige ved at gå i stykker. Måske kan jeg lige nå at grave noget. Så, jeg tror næsten, den er der. Så. Skal jeg bare væk med den der. Nå, det var en god fight. Det var en good fight. Hvad snakker jeg om? Det var en good fight. Ja. Good fight. Jeg kan overhovedet ikke sige på dansk. Det var en god kamp. Okay, jeg kan også bare sige GG. Det er også bare lige lovligt at sige GG. Og vi har dejlig kokos, mand. Så jeg troede virkelig, at jeg skulle dø. Jeg kom nærmest til at gå ud af mit Minecraft på et tidspunkt. Jeg havde bare sådan en halv liv tilbage eller sådan noget. Det er det bare totalt epic fight. Hvor er han? Han er dernede et eller andet sted. Det skulle også være meget godt at få nogle flere mushrooms. Har nærmest brugt alle mine... Hvad mangler jeg mest af? Rød. Fedt. Masse rød lige her. Jeg troede seriøst ikke, de kunne recrafte. Det tror jeg ikke. Ellers havde de nok dræbt mig. Hvis de havde recraftet, havde de nok dræbt mig. Så det var heldigt, det ikke kunne det. Okay, det var bedre. Jeg tror stadigvæk, vi skal have nogle flere. Seriøst, jeg fatter ikke, jeg kom til at nakke min egen spand. Nak.
vi snakker om. Kom til at ødelægge min egen spand, eller ikke ødelægge på den måde, man kaster den ind i lavaen. Det er noget åndssvagste, man kan gøre. Altså. Kom nu, sig det ikke er i tower. Sig det ikke er dobbelt team. Hvor er de? De er sikkert lige heromme på den anden side. Ej, jeg fatter stadigvæk ikke, at jeg ikke tog noget kit. Nå, jeg havde været travlt med at filme, så jeg ikke engang nåede at tage et kit. Smart, Victor. Virkelig smart. Kom nu, bare stensvær. Kun stensvær. Jeg skal lige se. Nej, de er oppe i tower. Det var sgu da utroligt. Okay, jeg hader towers. Jeg går bare ud om towersne. Jeg satte på æg, bliver stompet eller noget. Jep, han er oppe i toweret. Au. Wow. De skal dø, de skal. Nej, okay, gå lige væk. Det bliver klart, det er. Virkelig seriøst, det er helt vildt klamt. Nej, okay, så løs den også. Jamen, smart slash... det er mig, King Oliver, Hugo Spjert og... Hvem har mindst liv? Vi er alle sammen lige meget liv. Okay, fair nok. Hvor er feasten? Jeg vil rimelig gerne vide, hvor feasten er. Den kommer nok lige om 2 sekunder. Ej, det skulle du helt vildt noget, mand. I just can't let this go. Every last chance I had is gone. Vi er kun 4 players, er vi ikke? Jo. De der 2, ham der og mig. På en eller anden måde skal jeg dræbe nogle af dem. Okay, på 100 og minus 60. Vi lavede som om de kan se det. Nej! Det er løgn! Jeg fik intermission! Oh, fuck! Nej! Ej, hvor er det vildt, det der. 2 sekunder. Det var vildt, det der. Bedst archerskud nogensinde. Nå. Okay, mand. Ja, det var vildt, det her. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har lavet sådan et godt skud. Feast noob. Ej, tak skal du have. Scheisse. Jeg prøver lige at gå op. Tager min copper med, så jeg kan lave med de copper, hvis det bliver nødvendigt. Okay, ja. Jeg tror, han stomper mig lige lidt. Is he noob just because he's take the feast, lol?
Versuch uns teilnehmen da. Ja, det synes jeg også. Wow. Hallo. Godt. Nå, hvordan skal jeg så komme ned? Jeg tror bare, jeg kommer over. Okay, Emerald Cowboy. Fuck. Det er godt nok dårligt, at de Cowboy. Okay, lad os bare gå ned og træbe dem. Brug bøgerne af. Ej, til Jesus, hvor bøgerne af. Det er klart, det der, jeg ved overhovedet ikke, hvor han er. Nå, lad os dræbe ham her. Hytbyt. Han dør ved toweret, selvfølgelig. Hvis han var Worm, hvordan? Nå, han lavede sikkert Emerald Dirt. Det har han sikkert lavet på gange. Smart. Hvad? Hvad? Yes. Yes. Sådan der. Jeg tror lige, det der redde min dag. Jeg skal bare sætte sådan en derop. Så dør jeg nok ikke. What? Okay, hvad sker der for det der? Okay, godt. Nu hopper han normalt igen. Okay, det var lige lovløst hyggeligt sådan. Nu hoppe. Der er de der guys. Så jeg ved, at han ikke kan stoppe mig. Det er meget godt. Men han kan worme mig. Og det er sådan rimelig skidt. Tak. Eller måske var det team? Nej, det tror jeg ikke, det er team. Det kunne egentlig være noget, hvis det var team, og bare sløjer mig, han var worm. Ej, jeg tror, han er worm. Så meget jord kan de ikke have. Så. Ja. Så. Selvfølgelig, han er worm. Fuck. Yes. Oh! Yes! Oh, Spelly. Can I win, please? I'm streaming. Nej, streaming. Det kan ikke være. But they kill me easy. Okay. Thanks, dude. Jeg ved det. Godt. Der var en tilbage.
Dun, dun. Nej, det gjorde han bare ikke. Nå. Fair nok. Nå, men det var i hvert fald slutningen på den video. Den her video. Men selvom jeg ikke vandt, så synes jeg stadig, det var et rimelig godt game. Men ja, vi ses en anden gang. Hej.